Hej allesammen, og velkommen til denne video. I dag der skal vi spille Pet Simulator X-Men på min normale profil. Der er sådan rimelig okay god, så... Og jeg tænker, at jeg vil starte hit forfra, så jeg laver en helt ny account, der hedder CoolRule underscore Roblox. Så... Der skal lige tage efter. I må gerne have mig, hvis der er. Jeg er så ligeglad. Så kan vi måske også spille sammen på et tidspunkt, så... Tænker, vi tager den der. Ja, så skal den selvfølgelig være cool. Så. Nu spørger jeg nok break. Okay. Ja. Well. Nej. Det går godt noget bedre, men... Nej. Altså, det var jo godt fedt. Jeg kan godt prøve at se, om jeg kan klare mig op sådan uden pits. Jeg vil godt bare have gyms. Hvis nu er de overført på min egen konto. Og så... Hvordan jeg overfører... jeg overfører lige hurtigt fra min egen konto, fra min mobil. Over på den her konto. Se her. Break den cool. Break den, break den. Kom så, kom så, kom så. What, det er mig, der står der. Jeg skal lige break den her. Sådan der. Det var lige hurtigt over. Hvad vil du? Nej. Det er selvfølgelig mig, der står der, så ja, ja. Så gør vi jo sådan der, sådan der. Så, så ja. Så gør vi jo sådan der. Bare i en og der i en ej, jeg kunne finde ud af noget. Tak. For jeg giver mig selv 1,3, så gør jeg sådan der, logger ud. Jeg står selvfølgelig stadig herinde. For jeg giver mig 1,3, det er fordi, så kan vi opkøbe 3 mil derhen. Og så kan vi gå på træningspladser, når der. Så kan vi hvad? Okay. What? Hvad står der? Mærkeligt. Jeg går bare lige til katten, ikke? Undskyld, Miaus. Bum, bum. 5 mil, ja, ja, du. Kører du godt, du, ja, ja.
Fyre lige til. Så. Shop. Tryk redeem. Undskyld. Man skal huske sine pæne manerer. Sådan. Så er vi ved dine. Ved dine der nu. Det gør vi bare. Ja. What the fuck. Please be just back with us. Boom, boom. Går der en fuld over mig. Splash speed er også bare for fed. Okay, pitch. I need more diamonds. Ja. Sådan der er meget fede. Hey, no. Okay, hvad er det nu? Så er det reflex. What the fuck? Så er det dumt. Åh, selvfølgelig. Det kunne jeg selvfølgelig have regnet ud. Så får jeg det samlet. Lad os bare sige til det. Løbe. Først skal vi have mig til at træde en plads. Nej, jeg må selvfølgelig gøre sådan her nu. Det kommer selvfølgelig ikke ved at gøre derinde. Så køber vi den der. Gift her. De. Sådan her. Kom alt server. Bum. Kom nu, mand. Kom nu. Det var da på tide. Så er vi ind. Hvorfor kommer det først nu? Det ved jeg godt. Hutches. Hvad skal vi have? Det er huge, please. Så er jeg bare herfra igen. 3 mil, der var så dyr. 100 mil. Faktisk en okay pris. Men ja, der er selvfølgelig sådan noget der. Klimast. Upti, der. Pæt majs. Ja, der er selvfølgelig ikke nogen. Flippioner.
har lige været spidt nu, hvor jeg spiller folk fra. Jeg skal gerne få noget, når jeg lige skal give mig noget bedre. Familien. Selvfølgelig kansleren, ja ja. Så. Den der. Ja, ja, mand. Det går da fremad. Tre dage igen. Ops. Ja, det er jeg. Er der noget problem i det? Nej, ikke mit jo. Oh my god. Fordi den har jeg i hvert fald ikke i UN på min main account. Ikke større i hvert fald ikke.
skal lige se, om jeg kan huske dansk. Siger han ja til det, ikke? Så dum. What? Det tog de jo skrald. Da. Oh my god. Oh my god, se. Jeg har den godt ikke rainbow på min main account. Nix, der er jeg godt ikke. Kom her. What? Så er det godt. Hvor er det 10? Jeg skal bare jamme ind først. Boom, boom. Så er jeg lige op ind og får 100 mil. Og er fuldstændig gange lag i låget. Oh. Oh my god. Nå. Nå, men jeg tænker at tage for den her video, der kan... Nå, men jeg tænker at tage for den her video, så... I må have det godt så længe. Hej.